Okay, can you can do it in Danish, by the way, I can ask in English. Sure. Can you introduce yourself and tell you what your role is, or tell us what your role is today? Jeg hedder Kim Jonassen, jeg er Managing Director for Alturos Danmark, og Alturos er en international virksomhed, som laver softwareudvikling, hjælper virksomheder med at udvikle softwareprodukter, deriblandt apps og desktop-systemer og forskellige andre ting. I dag er jeg her ved Appy Days for at være dommer, og jeg vil gå rundt og kigge lidt på, lytte lidt på, hvordan grupperne arbejder, hvilke teknologier der bliver valgt, og hvorfor, og lytte lidt til idéerne. Okay. And is there any kind of specific points that you think people should be covering when they're talking about app ideas? Jeg tænker meget på værdi. Hvem har værdi af de her ting? Hvor ligger værdien? Kan værdien måles? Og ved at egne erfaringer, så er ens egen opfattelse af værdien af et produkt ikke altid den samme som den faktuelle værdi. Så værdi er for mig en stor ting, og at det kan ændre noget for nogen. Ja. Okay. And what, I mean, you work with apps kind of in your daily job. Is there, I mean, what sort of time frame are we looking at from idea to finished app? Det er selvfølgelig noget at gøre med hvor stort det er, og hvor meget det skal integrere med, og er der en backend del, er det kun en app, hvor skal content komme fra? Det er svært at sige, men jeg tror, at man kan på idéplanen komme et godt stykke på de her 2, 3, 4 dage. Så, men jeg tror ikke på, at man kan få lavet en app, som rent faktisk kan sendes på markedet. Okay. And what about different platforms? What different platforms do you work with? Native apps, HTML5, CSS3. Findes mange værktøjer til det i dag. Nogle er bedre end andre. Det har meget at gøre med, hvad den her app skal bruges til. Hvor meget content er der, hvor meget skal præsenteres, hvor meget skal man interagere med de her wrappers eller de her værktøjer til at lave, hvad kan man sige, cross-platform apps er gode til nogle ting, men rigtig dårlige til andre ting. Så det har meget at gøre med, hvordan funktionaliteten i appen den skal være. Okay. And of course, we've had a presentation today about the new, well, I say the new, but the emerging kind of Windows Phone and how you can build apps for Windows Phone. How's that going to impact your everyday business? Jeg vil sige, Windows Phone har jo været stort en gang, og så har det været meget lille, og nu er det på vej op igen. Så det bliver spændende. Jeg synes ikke, behovet lige nu er ikke fantastisk stort, og det er ikke det, som vi laver særlig meget af hos os endnu. Men det kommer, og der er store forventninger til det, sådan set, og jeg tror, de er berettiget på et eller andet plan. Thank you very much.